Hallo, og lige et øjeblik. Nu skal I se noget rigtig mandehørm. Det er fjernstyrede biler. Indendørs kørsel. Se nu. Hvad får voksne mænd til at lege med fjernstyrede biler? Fjernstyrede biler er ikke bare fjernstyrede biler. Fjernstyrede biler er en motorsport. Så det er en hobby og en motorsport. Hvor hurtigt kan I bil køre? Dem vi kører med her kører cirka 30 km i timen. Men dem vi kører med udenfor kører en 60-70 stykker. Men hvad er forskel på de biler, der kører herinde på banen, og så dem, der kører ud på de store baner? Dem vi kører med herindenfor, det er på batterier. Dem vi kører udenfor med, det er på brændstof, hvor vi kører på metanol, hvor der er iblandet noget nitrometan, for at få en bedre effekt. Jeg har studset lidt over. Er I bare ren mandehørm, eller er I for I piger? Det er ikke noget for dem, eller hvad? Jeg tror, der er et par enkelte damer rundt omkring, men ikke tit, de kommer her, må jeg nok sige. Har du aldrig tænkt at tage din kæreste med? Jo, men hun gider ikke med ind. Er det kun for mænd? Nej, vi er alle aldersgrupper, men her er det kun mænd. Alle aldersgrupper, der er vi her fra 10 år, og jeg tror, den ældste er 70. I Danmark rundt omkring i landet er der blandt andet også piger. Har du prøvet at køre galt med din bil? Ja, mange gange. Det sker tit. Hvordan har man det så bagefter? Det er da ærgerligt, fordi så kan man ikke køre resten af aftenen. Så skal man til at spendere en masse penge i at komme ud og køre. Det er da ærgerligt. Er der nogle konkurrencer, eller er det kun for sjov, I kører med i biler? Der er en stor konkurrence. Vi har 2 løbsafdelinger i Danmark, hvor den ene er under DTMU, Dansk Motorsport Union, og så har vi en afdeling, der hedder Jyllandscuppen også, hvor der er på høj konkurrenceplan. Har du selv en bil? Ja, det har jeg. Jeg har mange. Må jeg prøve din bil? Selvfølgelig må du det. Det lyder godt. Er du øm over for din bil? Nej, det er jeg ikke, for det er sjældent, det går i stykker. Det kan holde til meget mere, end man regner med. Jeg bliver i hvert fald ikke klubmester. Og hvorfor gør jeg ikke det? Jo, det kan jeg sige dig med det samme, det er fordi for bil, det kunne du ikke køre, fordi 5 minutter på banen, så bilen sådan her ud, og så var den bare knækket. Og nu kører den ikke før efter en time, da den blev repareret igen.